Legendary beat. Legendary beat. Hej Zakaria, vi står her på sidste dagen af Somali Youth Outreach-projektet og skal til at takke af og sige farvel for i år. Hvad hedder det? Hvordan har din uge været? Jeg har nydt det rigtig meget, jeg har lært rigtig meget ved at være her, og jeg synes, det har været rigtig vigtigt, og jeg synes, det er sådan et virkelig godt projekt, der skal blive ved. Det lyder rigtig godt. Hvad for nogle ting synes du har været rigtig gode? Jeg synes, det har været rigtig godt, at vi har haft så meget tid her, og at vi har haft så mange forskellige virksomheder at besøge, og det har været rigtig godt for alle os, for alle os andre, eller alle. Og jeg synes, at det har været godt, at vi kunne spørge om spørgsmål, som vi måske normalt ikke kan få svar på i hverdagen. Hvad for nogle virksomheder synes du har været allerfedest at komme ud og besøge? Helt klart Rambøll, fordi at, jeg synes, det er noget af det, der passer mest til mig for eksempel, fordi at jeg har tænkt mig at blive ingeniør i fremtiden, og de ansætter den type ingeniør, som jeg tænker, at jeg skal være. Så det er også et godt sted. Ja, det er også et super godt sted. Hvorfor valgte du at bruge en uge her i København på Somali Youth Outreach-projektet? For det første synes jeg, det var mega spændende at høre om, eller at se alle de virksomheder, vi skulle hen. Og så, altså bare da jeg fik den der liste, blev jeg sådan, wow, det er kæmpe store virksomheder, som vi ser i hverdagen og alt muligt. Så det er fantastisk. Jeg kan rigtig godt lide det. Super. Hvad føler du, at du har lært her i løbet af den her uge her? Og af de ting, som du ligesom føler, at du kan bruge fremadrettet? Altså jeg har fået svar på rigtig mange af de spørgsmål, der sådan brænder ind i mig, fordi at, det er sådan nogle spørgsmål, jeg ikke har svar på. Og det er sådan nogle spørgsmål, som for eksempel ugevejleder og sådan, og siger, jamen det der er lang tid til, det er ikke sådan noget, du skal tænke på. Men altså, før man ved af det, så er vi der allerede, og så skal vi til at vælge, hvilken universitet vi skal på. Jeg skal for eksempel starte på Kolding Gymnasium, og det er jo lige om hjørnet, så er der 3 år, og så er vi allerede i DTU, hvor vi får. Føler du dig ekstra motiveret og inspireret efter den her uge her? Det gør jeg rigtig meget, især fordi at alle vores mentorer og alle vores projekthjælpere, de har også haft en uddannelse, og vi har haft rig mulighed for at kunne spørge nogle spørgsmål, og de har så svaret rigtig godt. Super, jamen rigtig mange gange held og lykke frem. Så har vi noget andet. En anden pris og en anden gave, som vi gerne vil give til den, der har været mest aktiv og den, der har været mest interesseret i, når vi har været ude hos virksomheder, den, der har stillet flest kloge spørgsmål, den, der har været den bedste af os, synes vi, i forhold til, når det ikke handler om quiz, når det bare handler om at være en god dreng, et godt menneske, en god kammerat, en interesseret dreng. Og der har vi valgt Zakaria. Han tog du ham. Der er så mange trommer i den dreng.